Kapitel 1. Et uventet selskab. I et hul i jorden boede der en hobbit. Det var ikke et væmmeligt, snavset, vådt hul fyldt med orme, og der lugtede ikke muggent. Men det var heller ikke et tørt, nøgent, sandet hul uden noget man kunne sidde på, eller noget spiseligt. Det var et hobbithul, og det betyder hygge. Det havde en nydelig rund dør. Den var malet grøn og havde et blankt, gyldent messinghåndtag lige midt på. Døren førte ind til en rørformet gang, der kunne minde om en tunnel. En uhyre bekvem tunnel. Her var ingen røg. Væggene var beklædt med paneler. Der var klinker og tæpper på gulvet. Den var udstyret med blanke stole og massevis af knager til hatte og frakker, for hobbitten kunne vældig godt lide at have gæster. Tunnelen snodede sig videre temmelig langt, men ikke helt lige ind i højens side. Højen plejede folk i mange miles omkreds at kalde den, og til begge sider lå der små, runde døre. For hobbitten var der ikke noget med at gå op ad trapper. Soveværelser, badeværelser, kældre, spisekamre, og dem var der mange af. Skabsværelser, for han havde hele værelser fyldt med tøj. Køkkener, spisestuer, alt befandt sig på samme etage. Ja, ved den samme gang. De bedste værelser lå alle sammen til venstre, når man kom udefra, for det var de eneste, der havde vinduer, dybtliggende, runde vinduer. Med udsigt til hans have og engene bag den, som skrånede ned mod floden. Denne hobbit var en meget velhavende hobbit, og hans navn var Sækker. I umindelige tider havde familien Sækker boet i kvarteret omkring højen, og folk regnede dem for at være yderst respektable. Ikke bare fordi de var rige, men også fordi de aldrig kastede sig ud i eventyr eller foretog sig noget uventet. Det var altid muligt at regne ud, hvad en Sækker ville sige til et hvilken som helst spørgsmål, uden at skulle have ulejlighed med at spørge ham ad. Dette er historien om, hvordan en Sækker kom ud for et eventyr og gjorde og sagde højst uventede ting. Efter al sandsynlighed mistede han naboernes respekt. Til gengæld vandt han. Nå ja, lad os nu se, om han overhovedet vandt noget til sidst. Moderen til vores særlige hobbit. Hvad er forresten en hobbit? Ja, nu om stunder er man vel nødt til at forklare, hvad hobbitter er, nu hvor de er blevet sjældne og sky over for de store folk, som de kalder os. De er, eller var, et lille folk, omkring halvt så høje som os, og mindre end de skæggede dværge. Hobbitter har ikke skæg. Der er kun lidt eller intet trolleri ved dem, undtagen af den ganske almindelige dagligdags slags, der hjælper dem til at forsvinde, når store, klodsede mennesker, som I og jeg, kommer tumlende med en elefantlarm, som de kan høre på en hel mils afstand. De har det med at være noget tykmavede. De klæder sig i klare farver, først og fremmest grønt og gult. De går uden sko, fordi deres fødder af naturen har læderagtige såler og en tyk, varm, brun pels, som ligner håret på deres hoveder, som er krøllet. De har lange, smidige, brune fingre, rare ansigter, og de ler en dyb, smittende latter. Ikke mindst når de har spist middag, og det gør de 2 gange om dagen, hvis de ellers skal komme til det. Nu ved I nok til at begynde med, og som jeg var ved at sige, moderen til vores hobbit, altså Bilbo Sækker, var den berømte Belladonna Toker, en af den gamle Tokers 3 særprægede døtre. Den gamle Toker var i sin tid overhovedet over de hobbitter, som boede på den anden side af den lille flod, der løb på den anden side af højen. Man sagde ofte i andre familier, at en af tokernes forfædre engang for længe siden måtte have giftet sig med en fe. Det var selvfølgelig noget sludder, men givet er det, at der stadig var noget ved dem, som ikke var rigtig hobbitagtigt, og en gang imellem kunne medlemmer af tokerklanen finde på at drage ud på eventyr. De forsvandt i al stilfærdighed, og familien dyssede det ned. Men tilbage stod den kendsgerning, at familien Toker ikke var så respektabel som familien Sækker, skønt den utvivlsomt var rigere. Ikke fordi Belladonna Toker vågede sig ud på nogen form for eventyr, efter hun var blevet fru Bongo Sækker. Bongo, Bilbos far, byggede det mest pragtfulde hobbithul til hende, til en vis grad for hendes egen penge. Flottere hobbithul fandtes ikke på nogen side af højen eller på den anden side af vandet, og der blev de boende til deres dages ende. Alligevel er det meget muligt, at hendes eneste søn, Bilbo, skønt han lignede og opførte sig nøjagtigt som en ny udgave af sin reelle og rare far, havde arvet visse underlige træk fra tokernes side. Noget, der kun ventede på en mulighed for at bryde ud. Denne mulighed dukkede ikke op, før Bilbo Sækker var blevet voksen og var omkring 50 år og boede i det dejlige hobbithul, som hans far havde bygget.
og som jeg lige har beskrevet for jer. Ikke før han tilsyneladende var faldet fuldstændig til ro. Ved et mærkeligt tilfælde kom Gandalf en morgen i en fredelig verden for længe siden, da der var mindre larm og mere grønt, da hobitterne stadig var talrige og velhavende, og da Bilbo Sækker stod uden for sin dør efter morgenmaden og røg på en vældig lang pibe, der nåede ned til hans krøllede tær, der var nydeligt børstet. Gandalf. Hvis I bare havde hørt en fjerdedel af det, jeg har hørt om ham, og jeg har kun hørt en ganske lille smule af det, der er at høre, så ville I være klar over, at nu kunne der ske hvad som helst. Historier og eventyr skød op af jorden omkring ham, lige meget hvor han satte sine ben. Det var meget længe siden, han var kommet forbi højen. Egentlig ikke siden hans ven, den gamle Toker, døde, og hobitterne havde næsten glemt, hvordan han så ud. Han havde været langt borte på den anden side af højen og vandet i private forretninger, lige siden de alle sammen var små hobbitdrenge og piger. Hvad den intetanende Bilbo så den morgen, var en gammel mand med en stav. Han var iført en høj blå spids hat, en lang grå kappe, hans lange hvide skæg hang ned over et sølvhalstørklæde og dækkede hans bryst, og han bar et par umådeligt store sorte støvler. Godmorgen, sagde Bilbo, og det mente han. Solen skinnede, og græsset var meget grønt, men Gandalf sendte ham et blik for øjnene under de buskede bryn, der stak længere ud end skyggen på hans sorte hat. Hvad mener du? Spurgte han. Ønsker du mig en god morgen, eller mener du, at det er en god morgen, hvad enten jeg vil det, eller ej? Eller at du selv føler, at det er en god morgen, eller at det er en morgen, som er god at være god i? Det er alt sammen på en gang, sagde Bilbo. Og så er det oven i købet sådan en dejlig morgen til at stå sådan og ryge en pibe tobak ude i den friske luft. Hvis du har en pibe, så sæt dig ned, så skal du få et stop af mig. Der er ikke noget, der haster. Vi har dagen for os. Så satte Bilbo sig ned ved døren, lagde benene over kors og blæste en smuk, grå røgring, der svævede op i luften uden at gå i stykker, og sejlede bort over højen. Nydeligt, sagde Gandalf. Men jeg har nu ellers ikke tid til at blæse røgringe her til morgen. Jeg er på udkig efter en, der vil være med til et eventyr, som jeg er ved at planlægge. Og det er ikke sådan at finde nogen. Næh, det tror jeg, her på disse kanter. Vi er almindelige, fredelige folk, og vi har ikke brug for eventyr. Det er sådan noget kedeligt, forstyrrende, ubehageligt noget. Så kommer man for sent til middag. Jeg kan ikke begribe, hvad folk kan se i den slags, sagde vor Sækker, stak tommelfingeren om bag den ene sele og blæste en endnu større røgring. Så tog han morgenposten, begyndte at læse og lod som om han ikke mere lagde mærke til den gamle. Han havde vedtaget, at han ikke helt var hans nummer og ønskede bare, at han ville gå. Men den gamle flyttede sig ikke af stedet. Han stod og lænede sig til sin stok og stirrede på hobbitten uden at sige noget, så Bilbo blev helt utilpas og lidt sur. Godmorgen, sagde han til sidst. Nej tak, vi skal ikke have nogen eventyr her. De kan jo prøve på den anden side af højen, eller den anden side af vandet. Og hermed anså han samtalen for afsluttet. Sikke mange måder, du bruger godmorgen på, sagde Gandalf. Nu mener du, at du helst vil være fri for mig, og at morgenen ikke bliver god, før jeg går min vej. Slet ikke. Kære herre, lad mig se, jeg ved vist ikke, hvad de hedder. Jo, det gør de, og jeg ved, hvad de hedder, herre Bilbo Sækker. De kender også godt mit navn, selvom de ikke kan huske, at det er mig, der hører sammen med det. Jeg er Gandalf, og Gandalf, det er mig. Tænk bare, at jeg skulle opleve at blive budt godmorgen af Belladonna Togers søn, som om jeg solgte knapper ved døren. Gandalf, jamen du godeste. Der ikke den omvandrende troldmand, der forærede den gamle Toger et par diamant tryllekravknapper, som røg på plads af sig selv og ikke faldt ud, før de fik besked på det. Der er ikke ham, der plejede at underholde ved selskaber med sådan nogle dejlige historier om drager, kæmper, trolde og prinsesser, der blev reddet, om enkesønner, der stik mod al beregning fandt lykken. Der er ikke ham, der i sin tid lavede noget helt fantastisk fyrværkeri. Det kan jeg huske. Den gamle Toger plejede at have den slags midsommeraften. Det var meget flot. Det kunne flyve til værs som store liljer og løvemund og guldregn af ild, som blev hængende i tusmørket hele aftenen. Jeg har nok allerede lagt mærke til, at herr Sækker ikke var helt så kedsommelig, som han gerne ville tro selv, og også, at han holdt meget af blomster. Jamen kæreste, fortsatte han, der ikke den Gandalf, der havde ansvaret for, at så mange fredsommelige drenge og piger tog ud i den blå på tosset eventyr. Alt muligt lige fra at klatre i træer til at gå på besøg hos elverfolk eller sejle med skibe til andre kyster. Ja, du store, tilværelsen var jo i grunden ganske spændt. Jeg mener, du plejer jo at vende op og ned på alt muligt her på egnen en gang. Du må meget undskylde.
Jeg anede ikke, at du stadig var i fuld vigør. Hvad skulle jeg ellers være, spurgte troldmanden. Men det glæder mig nu at konstatere, at du dog kan huske noget om mig. Du har da i hvert tilfælde en venlig erindring om mit fyrværkeri, og så er det da ikke helt håbløst. Ja, for din gamle bedstefar Togos skyld, og for salig Belladonnas skyld, vil jeg give dig det, du har bedt om. Du må meget undskylde, men jeg har da ikke bedt om noget. Jo, du har. 2 gange endda. Du har bedt mig undskylde dig. Det gør jeg. Jeg vil faktisk strække mig så langt, som til at sende dig ud på dette eventyr. Det ville være morsomt for mig, og godt for dig. Og hvis du ellers kommer fra det med livet, vil jeg endda tro, at du får temmelig meget ud af det. Ja, undskyld, men jeg har ikke spor lyst til eventyr. Ellers tak. Ikke i dag. God morgen. Men har du ikke lyst til at komme ind til en kop te? Hvornår det passer dig? Skal vi sige i morgen? Ja, kom i morgen. Farvel. Og hermed vendte hobbitten sig, tøflede ind af sin runde grønne dør, og lukkede den så hurtigt han turde, uden at virke uhøflig. Troldmand er jo nu engang troldmand. Hvorfor alverden inviterede jeg ham til te, sagde han til sig selv på vej til spisekammeret. Han havde lige spist morgenmad, men han tænkte, at et par kager og et glas te eller andet ville gøre ham godt oven på den forskrækkelse. I mellemtiden blev Gandalf stående uden for døren. Han grinede længe, men uden en lyd. Efter et stykke tid gik han hen og ridsede et mærkeligt tegn på hobbitens pæne grønne hoveddør. Så gik han værdigt sit vej, omtrent på det tidspunkt, hvor Bilbo havde spist sin anden kage, og var begyndt at indse, at han der vist var sluppet ganske godt for den eventyrhistorie. Den næste dag havde han næsten glemt Gandalf. Han huskede ikke særlig godt, hvis han ikke skrev det ned på sin huskeblok. Sådan for eksempel Gandalf, te, onsdag. Og dagen før havde han været alt for forvirret til at foretage sig den slags ting. Lige før te-tid lød der en voldsom ringen på hoveddøren, og så kom han i tanke om det. Han styrtede ud for at sætte vand over, stillede et par ekstra kopper og et par kager til frem, og så løb han ud til døren. Han skulle lige til at sige, undskyld, at jeg har ladet dem vente, da han så, at det slet ikke var Gandalf. Det var en dværg med et flot skæg, der var stukket ind i et gyldent bælte. Hans meget klare øjne skinnede frem under den grønne hætte. Så snart døren gik op, lod han sig glide indenfor, som om han havde været ventet. Han hængte sin kappe med hætten på den nærmeste knage. Dvalin til deres tjeneste, sagde han med et dybt buk. Bilbo sikker til deres tjeneste, svarede hobbitten, som var alt for overrasket til at kunne stille nogen spørgsmål lige for øjeblikket. Da den stilhed, der fulgte, begyndte at blive pinlig, tilføjede han. Jeg skal lige til at drikke te. Har de ikke lyst til at få en kop med? Han sagde det lidt stift, men han mente det venligt. Og hvad kan man også stille op, når en ubuden dværg dukker op og hænger sit tøj i ens entré uden et ord til forklaring? De havde ikke siddet ret længe ved bordet. Ja, de var faktisk ikke engang nået til den 3. kage, da det ringede en gang til, og denne gang endnu stærkere. Undskyld, sagde hobbitten og løb ud til døren. Nå, så kom du der omsider, havde han tænkt sig at sige til Gandalf denne gang. Men det var ikke Gandalf. I stedet for Gandalf stod der en dværg, som så ud til at være meget gammel på dørtrinnet. Han havde hvidt skæg og rød hætte, og han hoppede også indenfor, så snart døren blev åbnet, fuldstændig som om han var blevet inviteret. Jeg ser, at de allerede er begyndt at komme, sagde han, da han fik øje på Dvalins grønne hætte, der hang på knagen. Han hængte sin egen røde hætte ved siden af. Balin til deres tjeneste, sagde han med hånden på brystet. Mange tak, sagde Bilbo med en gispen. Det var ikke rigtig korrekt, men de er begyndt at komme, havde helt taget pippet fra ham. Han kunne godt lide at have gæster, men han ville gerne kende dem i forvejen, og han foretrak at indbyde dem selv. Han tænkte med rædsel på, at kagerne kunne slippe op, og så måtte han, som jo var vært, og han kendte sin pligt og plejede at opfylde den, at lade være med at spise nogen. Kom indenfor og få en kop te, fik han sagt, da han fik trukket vejret dybt. Jeg vil nu hellere have et krus øl, hvis det er dem det samme her, sagde Balin med det hvide skæg. Men jeg kan godt spise lidt kage. Commons kage, hvis de har det. Masser, hørte Bilbo til sin overraskelse sig selv sige, og han tøflede også afsted til kælderen for at fylde et halvt liters krus, og så måtte han ud i spisekammeret for at hente 2 dejlige runde commonskager, som han havde bagt samme eftermiddag for at have en bid natmad. Da han kom tilbage, sad Dvalin og Balin ved bordet og snakkede sammen som gamle venner. De var faktisk brødre. Bilbo stillede ølkruset hårdt fra sig og lod en kage dumpe ned foran dem. Så ringede det igen voldsomt på døren. Og en gang til. Denne gang må det være Gandalf, tænkte han, da han pustende skyndte sig igennem gangen. Men det var det ikke. Det var 2 dværge til. De havde begge 2 blå hætter, sølvbælter og gult skæg, og de bar begge 2 på en sæk værktøj og en spade. De smuttede også ind, så snart døren gik op,
Men nu var Bilbo ikke overrasket mere. Hvad kan jeg gøre for dem, de her dværge? Spurgte han. Kili til deres tjeneste, sagde den ene, og Fili, tilføjede den anden. De trak deres blå hætter af og bukkede. Til deres og deres familiers tjeneste, svarede Bilbo. Denne gang huskede han sine pæne manerer. Nå, Dvalin og Balin er nok allerede kommet, sagde Kili. Lad os slutte os til folkemængden. Folkemængden, tænkte Hassekker. Det lyder ikke så godt. Nu må jeg virkelig sidde og puste et øjeblik og få lidt at drikke. Han havde kun lige fået sig en mundfuld hen i hjørnet, mens de 4 dværge sad rundt om bordet og snakkede om miner og guld og besvær med trolde og dragernes hærgen og mange andre ting, som han ikke forstod sig på, og heller ikke brød sig om at forstå sig på. De lød alt for eventyrlige, da der igen ringede på døren. Ding dong, dingeling ding dong. Som om en eller anden lille fræk hobbitdreng var ved at trække håndtaget af. Der er nok nogen ved døren, sagde han og blinkede. Tja, hvis jeg skulle dømme efter lyden, må der være 4, sagde Fili. Vi så dem forresten også komme et stykke vej bag ved os. Den arme lille hobbit satte sig ned i entréen, gemte hovedet i hænderne og gav sig til at spekulere over det, der skete, og over hvad der måtte skulle til at ske, og på om de måtte ville blive til aftensmad. Så ringede det igen på døren, højere end nogensinde, og han var nødt til at styrte hen for at lukke op. Da det kom til stykket, var det ikke 4, men 5. Der var kommet endnu en dværg til, mens han sad og tænkte i entréen. Han havde dårligt nok drejet håndtaget, før de alle sammen var kommet indenfor. De stod og bukkede og sagde til deres tjeneste, den ene efter den anden. Dori, Nori, Ori, Øjen og Gløjen hed de. Og det varede ikke længe, før der hang 2 purpurrøde kapper, en grå, en brun, en hvid kappe på knæerne, og så marcherede de med hænderne stukket ned i sølvbælterne ind for at slutte sig til de andre. Nu var der næsten allerede en folkemængde. Nogen råbte på øl, nogen på porter, en ville have kaffe, og de ville alle sammen have kage, så hobbitten havde nok at gøre et stykke tid. Da en stor kande kaffe var sat over, da kommenskagerne var spist, og dværgene var gået i gang med en omgang boller med smør, lød der en høj banken. Denne gang ringede det ikke. Det bankede. Et hårdt bang-bang på hobbitens pæne grønne dør. Der var nogen, som bankede på med en stok. Bilbo styrtede rasende ned ad gangen. Han var helt forvildet og forvirret. Dette her var da den mest forstyrrede onsdag, han kunne huske. Han skubbede døren op med et puff, og de faldt ind i huset, den ene oven på den anden. Flere dværge, 4 dværge til. Og bag dem stod Gandalf og støttede sig til sin stav. Han lå. Han havde lavet en skræmme på den pæne dør, og han havde forresten også banket det hemmelige mærke bort, som han havde ridset i går morges. Rolig, rolig, sagde han. Det ligner da ikke dig, Bilbo, sådan at lade dine venner stå og vente på måtten, og så åbne døren, som man skyder en luftbøsse af. Må jeg have lov til at præsentere? Det er Bifur, Bofur, Bombur og ikke mindst Thorin. Til deres tjeneste, sagde Bifur, Bofur og Bombur og stillede sig op i række. Så hængte de 2 gule og en lysegrøn kappe fra sig, og en himmelblå med en lang sølvdusk. Den tilhørte Thorin. Han var en meget betydelig dværg. Ja, det var ingen anden end selve den store Thorin Egeskjold, der bestemt ikke brød sig om at gå på næsen på Bilbos måtte med Bifur, Bofur og Bombur over sig. Tilmed var Bombur umådeligt tyk og tung. Jo, Thorin var temmelig vigtig, og han sagde ikke noget med tjeneste, men den stakkels sækker sagde undskyld så mange gange, at han til sidst grøntede ingen årsag og holdt op med at se sur ud. Nå, men så er vi vist alle sammen kommet, sagde Gandalf, og så på de 13 kapper, de pæneste med løse selskabshætter, og sin egen hat, der hang på rad og række på knagerne. Det kan blive et muntert selskab. Jeg vil da håbe, der er noget tilbage at spise og drikke til os, der kommer for sent. Hvad er det der? Te? Nej tak. Jeg vil gerne have et glas rødvin. Det vil jeg også gerne, sagde Thorin. Og jeg vil gerne have hindbærsyltetøj og æblekage, sagde Bifur. Og frugttærte og ost, sagde Bofur. Flæskæggekage og salat, sagde Bombur. Og flere kager og øl og kaffe, hvis de ikke har noget imod det, råbte de andre dværge igennem døren. Tag lige og sæt et par æg over, så er du rar, råbte Gandalf efter hobbitten, da han tumlede afsted til spisekammerne. Og kom så lige med noget kold kylling og pickles. Han ved nok lige så godt som jeg selv, hvad der er i mine spisekammer, tænkte Hassekker, som var helt perpleks. Han begyndte at spekulere på, om et rigtigt modbydeligt eventyr skulle have væltet lige ind i hans hus. Da han havde fået alle flasker, tallerkener, knive og gafler og glas og fade og skeer og ting og sager dynget op på store bakker, var han blevet varm og rød i hovedet, og han ærede sig. Gid en vis mand havde alle disse her dværge, sagde han højt. Hvorfor kommer de ikke og giver mig et nap med? Og se bare, der stod Balin og Dvalin i køkkendøren,
og bag dem stod Fili og Kili, og før han kunne få sagt kniv, havde de båret bakkerne og et par små borde ind i stuen og dækket op igen. Gandalf sad ved bordenden med de 13 dværge omkring sig, og Bilbo sad selv på en taburet ved ilden og nippede til en kiks. Hans appetit var helt borte, og han prøvede at se ud som om, at det her var noget ganske sædvanligt og slet ikke et eventyr. Dværgene spiste og talte, og tiden gik. Til sidst skubbede de deres stole tilbage, og Bilbo rejste sig og gjorde mine til at ville samle tallerkener og glas sammen. Jeg håber, at I alle sammen bliver til aftensmad, sagde han så høfligt og lidet indtrængende han kunne. Naturligvis, sagde Thorin, og vi bliver også bagefter. Vi kan ikke nå igennem alle vores sager før langt ud på aftenen, og vi må jo først have noget musik. Men lad os nu se at få taget af bordet. Derpå sprang de 12 dværge, ikke Thorin, han var for betydningsfuld og blev siddende for at tale med Gandalf, op og gav sig til at lave høje stabler af alle tingene, og gik ud i køkkenet uden at vente på bakker. De balancerede med tallerkenstabler med en flaske på toppen med den ene hånd, men Tobitten løb efter dem. Han næsten peb af skræk. Pas nu på, og vær nu forsigtig, det skal I ikke have ulejlighed med. Jeg kan sagtens klare det selv. Men dværgene begyndte bare at synge. Smid med glas og kast med fade, sløv hver kniv og bøj hver ske. Det vil Bilbo sikkert have. Knald hver flaske, akker ved. Skær i duen, skidt med hullet, træd og tramp i fedt og smør. Kødben smider vi på gulvet, sjasker vin på hver en dør. Smider kros og kasseroller, smadrer dem med knas og bang, og hvis nogen af dem holder, triller vi dem rundt en gang. Det vil Bilbo sikkert have. Vær forsigtig med hans fade. Og selvfølgelig gjorde de ikke nogen af disse frygtelige ting. Alt blev lynhurtigt ryddet op og stillet sikkert til side, men Tobitten stod i midten af køkkenet og drejede rundt og rundt for at blive klar over, hvad de foretog sig. Så gik de ind igen og fandt Thorin, som sad med fødderne på kaminen og røg en pibe. Han blæste de mest fantastiske røgringe, og hvor han end bad røgringene om at flyve hen, adlød de ham. Op i kaminen, eller hen bag ved uret på kaminhylden, under bordet, eller rundt og rundt under loftet. Men hvor sådan en røgring så fløj hen, var den ikke hurtig nok til at undgå Gandalf. Pop! Sendte han en mindre røgring op fra sin korte lerpibe lige gennem Thorins ringe. Så blev Gandalfs røgring grøn og kom tilbage og hang i luften over troldmandens hoved. Han havde allerede en hel sky af dem omkring sig, og i det dæmpede lys fik det ham til at se mærkeligt troldmandsagtigt ud. Bilbo blev stående stille og kiggede på ham. Han elskede røgringe, og så blev han helt rød i hovedet ved tanken om, hvor stolt han havde været i går morges over de røgringe, han havde sendt op i blæsten over højen. Og nu skal vi have musik, sagde Thorin. Hent instrumenterne. Kili og Fili løb ud efter deres sække og kom tilbage med små violiner. Dori, Nori og Ori trak fløjter frem fra et eller andet sted under deres kapper. Bombur hentede en tromme i entréen. Bifur og Bofur gik også derud og kom tilbage med klarinetter, som de havde stillet blandt spacerstokkene. Dvalin og Balin sagde, undskyld, jeg har ladt min stå ude på verandaen. Tag lige min med, sagde Thorin. Og så kom de tilbage med bratcher, der var lige så store som de selv, og med Thorins harpe, som var pakket ind i et grønt klæde. Det var en dejlig gylden harpe, og da Thorin slog den, begyndte musikken straks så brat og så yndigt, at Bilbo glemte alt andet og svævede bort til mørke lande under mærkelige måner, langt over vandet og meget langt bort fra hobbithullet under højen. Mørket faldt ind i værelset fra det lille vindue i højens side. Kaminilden flakkede. Det var april, og de blev ved med at spille, mens skyggen af Gandalfs skæg vippede på væggen. Mørket fyldte værelset. Ilden døde hen. Skyggerne forsvandt, og de blev ved med at spille. Pludselig begyndte først den ene, og så den anden at synge, mens de spillede. Det var dværgenes mørke, dybe sang fra deres gamle hjem i dybet. Og dette her skulle være et brudstykke af deres sang, hvis det nu ellers skulle komme til at ligne deres sang uden musik. Langt over bjerg og toget dal, til dybe svælg, til hulens sval. Vi går før gry at søge guld, som blegt nu hviler under muld. Der skabtes trolddom af hver en dværg, med hammerslag langt under bjerg. De mørke ting må slumre, hvor i bjergets dyb de sale står. De smedede dyngevis af guld til fortids elverfyrstes hul. De formede, fangede lysets skær som ædelsten på blanke svær. Om sølverkæder har de lagt en strang af stjerner, kroners pragt, var drageild og måneskin de flettede i snore ind. Langt over bjerg og toget dal,
til dybe svælg, til hulens sval. Vi går før gry at kræve guld, der længe glemtes under muld. De skabte kros af edel vær, og gyldne harper fjæles der. Alt hviler trygt og uhørt sang, blev sunget der så mange gang. De træer susede på fjeld, de vinde sukkede ved kvæld. Det røde bål, den flamme hed, som fakler stod nu bark og ved. I dalen hørtes klokken gå, de stærke blegnede, da de så. En drages rasen, den var vild, den knuste tårne med gabets ild. I månens skær steg røgens flag, for dværge var det dommens dag. Da bjergets rigdom brat forlod, i månens skær ved dragens fod. Langt over bjerg til fjeldets tind, til dybe svælg, vi trænger ind. Vi går før gry, for under muld, fra ham at vinde vores guld. Mens de sang, følte hobbitten kærligheden til smukke ting vel op i sig. Smukke ting, der var skabt af hænder, ved list og med trolddom. En voldsom, skinsyg kærlighed. Det samme begær, som bor i dværghjerter. Så vågnede noget togerisk inde i ham. Han blev grebet af lyst til at drage ud og se de store bjerge, at høre fyretræerne og vandfaldene, udforske hulerne og bære svær i stedet for en spadserstok. Han kiggede ud af vinduet. Stjernerne stod på den mørke himmel over træerne. Han tænkte på dværgenes ædelstene, der skinnede i de mørke huler. Pludselig sprang en flamme i vejret i skoven på den anden side af vandet. Måske var der nogen, der tændte bål, og han kom til at tænke på drager, der drog ud og plyndrede og slog sig ned i hans fredelige høj og stak ild på det alt sammen. Han gøs, og han blev næsten med det samme simpelthen her sikker fra sækkedyb nederhøj igen. Han rejste sig skælvende op. Han tænkte halvvejs på at hente lampen, og mere end halvvejs på at lade som om han gjorde det for at gå ud og gemme sig bag en af øltønderne i kælderen, og ikke dukke frem igen, før alle dværgene var gået. Pludselig gik det op for ham, at musikken og sangen var holdt op, og at de alle sammen kiggede på ham med øjne, der skinnede i mørket. Hvor skal du hen? Spurgte Thorin i en tone, der viste, at han åbenbart gættede begge halvdele af hobbitens tanker. Ja, hvad med lidt lys? Spurgte Bilbo undskyldende. Vi kan godt lide mørke, sagde alle dværgene. Mørke passer til mørke forhandlinger. Der er længe til daggry. Ja, selvfølgelig, sagde Bilbo og satte sig hurtigt ned. Han satte sig ved siden af taburetten og havnede på kamingitret, så han væltede ilddrageren og skovlen med et brag. Shh, sagde Gandalf. Lad Thorin tale. Og sådan begyndte Thorin. Gandalf, mine dværge, her sikker. Vi er samlet her i huset hos vor ven og medsammensvorne, denne fremragende og dristige hobbit, måtte håret på hans tæer aldrig falde af, og priset være hans vin og øl. Han standsede for at trække vejret og for at give plads for en høflig bemærkning fra hobbitten, men komplimenterne var spildt på denne arme Bilbo-sækker, som bevægede munden i protest mod at blive kaldt dristig og værst af alt medsammensvorne. Men der kom ingen lyd fra ham, fordi han var helt ude af sig selv. Så fortsatte Thorin. Vi er samlet for at diskutere vores planer, vores fremgangsmåde, vores midler, vores taktik, vores idéer. Kort før daggry vil vi drage ud på vores lange rejse, som nogen, eller måske os alle sammen med undtagelse af vores ven og rådgiver, den fremragende troldmand Gandalf, aldrig skal vende tilbage fra. Dette er et højtideligt øjeblik. Vort mål er, så vidt det er mig bekendt, velkendt for os alle. Det er tænkeligt, at vor erhverdige Hasekker, og måske også et par af de yngre dværge, jeg tager vist ikke fejl i at nævne Fili og Kili, har brug for en kort redegørelse for tingenes nøjagtige tilstand for øjeblikket. Sådan var Thorins måde at tale på. Han var en betydningsfuld dværg. Hvis han havde fået lov til det, ville han sandsynligvis være blevet ved på denne måde, indtil han havde tabt vejret, uden at få fortalt nogen af de tilstedeværende noget, som de ikke vidste i forvejen. Men han blev afbrudt på det mest uhøflige. Stakkels Bilbo kunne ikke holde det ud længere. Ved måske aldrig vende tilbage, begyndte han at føle, hvordan et skrig var ved at stige op i ham, og snart brød det frem som en fløjten fra et lokomotiv, der dukkede frem fra en tunnel. Alle dværgene sprang op og væltede bordet. Med enden af sin tryllestav slog Gandalf en blå flamme, og i fyrværkeriskæret for den så man den lille hobbit ligge på knæ på kamintæppet. Han bævrede som gelé, der var ved at smelte. Så kastede han sig næsegrus på gulvet, mens han blev ved med at råbe, ramt af lynet, ramt af lynet, den ene gang efter den anden. Og i lang tid var det eneste, de kunne få ud af ham. Så tog de ham og lagde ham ind på sofaen i dagligstuen. De stillede et glas ved siden af ham og vendte tilbage til deres skumle forhandlinger. Ja, han er let at ophidse, den lille fyr, sagde Gandalf, da de satte sig ned. Han får sådan nogle mærkelige anfald. Men han er en af de bedste.
En af de bedste. Han er hård som en drage, når han er i knibe. Hvis I nogensinde har set en drage, der befandt sig i knibe, vil I forstå, at dette kun var en poetisk overdrivelse, der ville kunne bruges om en hvilken som helst hobbit. Ikke mindst den gamle Togers oldeonkel, Tyrebrøleren, der var så stor af en hobbit at være, at han kunne ride på en hest. Han gik til angreb på Grambjergtrollenes hær i slaget ved Grønnemark, og han slog hovedet af kong Golfunbil med en trækølle. Det svævede 100 meter gennem luften og havnede i et kaninhul. På denne måde blev slaget vundet, og golfspillet opfundet på én gang. I mellemtiden var Tyrebrølerens noget blidere efterkommer ved at komme til sig selv ind i dagligstuen. Da der var gået et stykke tid, og han havde tømt glasset, sneg han sig nervøst hen til døren ind til stuen. Så hørte han Gløgn sige humph, eller en lyd, der lød omtrent sådan. Tror I, han kan bruges? Det kan være meget udmærket, at Gandalf snakker om, at den hobbit er hård, men i et nervepirrende øjeblik vil sådan et skrig være nok til at vække dragen og hele dens familie. Så vil vi blive dræbt alle sammen. Jeg synes nu mere, det lød som skræk end som begejstring. Havde det ikke været for det tegn på døren, ville jeg have svoret på, at vi var havnet i det forkerte hus. Straks da jeg så den lille fyr, der stod og hoppede og trippede på måtten, begyndte jeg at tvivle. Han ligner mere en købmand end en indbrudstyv. Så drejede han sikkert håndtaget og trådte ind. Togersiden havde vundet. Han følte pludselig, at han ville kunne drage afsted uden at have sovet og uden morgenmad, bare for at man skulle synes, at han var hård. Og med hensyn til den lille fyr, der stod og hoppede og trippede på måtten, så var det ved at gøre ham hård for alvor. Mange en gang senere skulle sikkerdelen af ham komme til at fortryde det, han gjorde nu, og han sagde det til sig selv. Du er et fjols, Bilbo. Du trævede lige ud i det hele. De må meget undskylde, hvis jeg skulle være kommet til at høre, hvad de sagde han. Jeg vil ikke lade som om, jeg forstår, hvad de snakker om, eller deres hentydninger til 20, men har jeg må ikke ret i at tro, det kaldte han at holde på sin værdighed, at de mener, at jeg ikke skulle du til noget. Jeg skal vise dem. Jeg har ingen tegn på min dør. Den blev malet for en uge siden, og jeg er helt sikker på, at de må være kommet til et forkert hus. Straks da jeg så deres pudsige ansigter uden for døren, begyndte jeg at tvivle, men de skal bare opføre dem, som om, at det var den rigtige dør. Fortæl mig bare, hvad det er, de vil have gjort, så skal jeg gøre det, om jeg så skal gå herfra til den yderste øst for at kæmpe mod de vilde spøgelsesdrager i den fjerneste ørken. Jeg havde engang en tip oldeonkel, Tyrebrøler Toger, og... Ja, men det er så længe siden, sagde Gløgn. Jeg talte om dig, og jeg forsikrer dig for, at der er et mærke på denne dør. Det mærke, man plejer at bruge i denne branche, eller i hvert fald et, man tidligere har brugt. Tyv ønsker godt arbejde, meget spænding, god betaling. Sådan plejer det at skulle læses. Og man kan sige skattejagtekspert i stedet for tyv, hvis de bedre kan lide det. Det er der nogen, der kan. Vi er ligeglade. Gandalf fortalte os, at der skulle være en mand af den slags, som søgte et job med det samme, og han havde aftalt et møde her denne onsdag ved te-tid. Selvfølgelig er der et mærke, sagde Gandalf. Jeg har selv lavet det af meget gode grunde. I har bedt mig om at finde den 14. deltager til jeres ekspedition, og jeg har valgt Hassekker. I kan bare lige våge på at komme og sige, at jeg har valgt den forkerte mand og det forkerte hus. Så kan I nøjes med at være 13 og have så meget uheld, der passer jer, eller I kan tage hjem og grave kul. Han så vredt på Gløgn, at dværgen krympede sig i sin stol. Og da Bilbo prøvede at åbne munden for at stille et spørgsmål, vendte han sig og så rasende på ham under sine buskede øjenbryn, så Bilbo lukkede munden med et smæld. Sådan skal det være, sagde Gandalf. Nu vil vi ikke have mere vrøvl. Jeg har valgt Hassekker, og det burde være nok for jer alle sammen. Hvis han siger, at han er indbrudstyv, så er han det, og ellers bliver han det, når tiden er inde. Der er meget mere i ham, end I regner med, og en del mere, end han selv aner. Måske vil I, det kan da tænkes, alle sammen leve så længe, at I vil takke mig. Nå, Bilbo, gamle dreng, se så at få fat i den lampe, så vi kan få kastet lys over alt det her. I lyset fra en stor lampe med en rød skærm bredte han et stykke pergament, der lignede et landkort, ud på bordet. Dette her er tegnet af din bedstefar, Thror, Thorin, sagde han som svar på dværgenes ophidsede spørgsmål. Det er en plan over bjerget. Jeg kan ikke indse, at det skulle kunne hjælpe os ret meget, sagde Thorin skuffet, efter at have kastet et blik over kortet. Jeg kan meget godt huske bjerget og landskabet omkring det. Jeg ved, hvor Dunkelskov ligger, og den øde hede, hvor de store drager rodede. Der er tegnet en drage med rødt på bjerget, sagde Balin. Men det skulle være nemt nok at finde uden det, hvis vi da nogensinde når så langt. Der er et punkt, I ikke har lagt mærke til, sagde troldmanden. Og det er den hemmelige indgang. Kan I se den rune herovre på vestsiden af den hånd, der peger mod den fra de andre runer, der viser en hemmelig gang til de nederste sale?
Den må vel have været hemmelig engang, sagde Thorin. Men hvordan kan vi vide, at den stadig er hemmelig? Gamle Smaug har boet der længe nok til at finde ud af alt, hvad der er, og kunne finde ud af om de huler. Ja, det har han måske nok, men han kan ikke have brugt den i mange, mange år. Hvorfor? Fordi den er for smal. 5 fod høj er døren, og 3 kan gå side om side, siger runerne. Men Smaug ville ikke kunne snige sig ind i et hul af den størrelse. Ikke engang, da han var en lille drage, og i hvert fald ikke efter at have slugt så mange af dværgene og menneskene fra dal. Jeg synes nu, det er et stort hul, pep Bilbo, der ikke kendte noget til drager og ikke andre huller end hobbithuller. Han var ved at blive interesseret og spændt igen og glemte at holde mund. Han elskede landkort. I hans entré hang der et stort kort over hans hjemegn, hvor alle hans yndlingsspacerture var tegnet op med rødt blæk. Hvordan skulle sådan en stor dør kunne holdes hemmeligt for alle udenfor, rent bortset fra dragen, spurgte han. I må huske, at han kun var en lille hobbit. På så mange forskellige måder, sagde Gandalf. Men hvordan netop denne her kunne holdes hemmelig, kan vi ikke vide, før vi selv kommer og ser det. Så vidt jeg kan se af kortet, må det være en lukket dør, der er lavet, så den ser nøjagtig ud som bjergsiden. Det er den metode, dværgene plejer at bruge. Er det ikke rigtigt? Jo, det er, sagde Thorin. Og så glemte jeg at nævne, fortsatte Gandalf, at der hører en nøgle til kortet. En lille, underlig nøgle. Her er den, sagde han, og rakte Thorin en nøgle med en lang pibe og en indviklet kam, der var smedet af sølv. Pas godt på den. Ja, det skal jeg nok, sagde Thorin. Han anbragte den i en tynd kæde, han havde om halsen, og gemte den under sin jakke. Nu begynder det at tage sig noget mere rimeligt ud. Dette her forandrer det alt sammen til det bedre. Hidtil har vi ikke haft nogen klar forestilling om, hvad vi skulle gøre. Vi havde tænkt os at drage mod øst så roligt og forsigtigt vi kunne, så langt som til Langesø. Og så ville vanskelighederne begynde. Hvis jeg ellers kender noget til vejene mod øst, så vil det begynde meget før, afbrød Gandalf. Derfra kunne vi så følge den rindende flod, fortsatte Thorin uanfægtet. Så skulle vi komme til ruinerne i Dal, den gamle by i dalen, som ligger i bjergets skygge. Men der er ingen af os, der kan lide tanken om den store port. Floden kommer strømmende ud af den gennem den klippe syd for bjerget, og dragen kommer altså alt for ofte ud den vej, hvis den da ikke har ændret sine vaner. Det vil heller ikke nytte noget, sagde troldmanden. Ikke hvis vi ikke har en mægtig kriger, eller ligefrem en helt. Jeg prøvede skam på at finde en, men krigerne har så meget at gøre med at slås mod hinanden i fjerne lande, og her på egnen er det lidt småt med helte, eller måske findes der slet ingen. På disse kanter er sværene for det meste sløve, man bruger økserne til at fælde træer med, og skjoldene som vugger eller til grydelåg. Og dragerne befinder sig så behageligt langt borte, og derfor kender man dem kun fra eventyrene. Det var derfor, jeg endte med at bestemme mig for indbrud, især da jeg kom i tanke om, at der fandtes en sidedør. Og her har vi så Bilbo Sækker. Indbrudstyven, den udvalgte, den udsøgte tyv. Lad os se at komme i gang og få lagt nogle planer. Ja, så foreslår jeg, at indbrudseksperten fremsætter nogle idéer, eller forslag, sagde Thorin, og vendte sig med en foregiven, men hånlig høflighed mod Bilbo. Først vil jeg godt vide lidt mere om det hele, sagde han. Han var helt forvirret og rystet indeni, men for så vidt stadig togerisk besluttet på at fortsætte. Jeg mener om guldet og alt det der, og om hvordan det er kommet der, og hvem det tilhører, og så videre og så videre. Du milde, sagde Thorin. Har du ikke lige set et kort? Har du ikke lige hørt os synge? Har vi ikke siddet og snakket om dette her i timevis? Jeg vil nu alligevel gerne høre det klart og utvetydigt, sagde han stædigt og tog sin forretningsmine på, den han plejede at forbeholde folk, der ville låne penge af ham. Han gjorde sit bedste for at virke klog og fornuftig, så han kunne leve op til Gandalfs anbefaling. Og så vil jeg høre om risikoen, hvilke kontante udgifter der vil være, hvor lang tid der behøves, hvilket vederlag der kan blive tale om og så videre. Det han mente var, hvad får jeg ud af det, og kommer jeg levende hjem igen? Godt, sagde Thorin. For længe siden, på min bedstefar Thors tid, blev vores familie drevet bort fra de fjerne lande mod nord og kom med al deres rigdom og alt deres værktøj til bjerget her på kortet. Det var blevet opdaget af min forfader, Træn den gamle, men nu gav de sig til at grave miner og gange her, og de skabte større sale og større værksteder. Desuden fandt de vist nok en hel del guld og temmelig mange ædelstene. I hvert fald blev de umådeligt rige og berømte, og min bedstefar blev også konge under bjerget. Han blev truet med alvorlig hævn af de dødelige mennesker mod syd, som efterhånden bredte sig op langs den rindende flod, så langt som bjergets skygge rakte i dalen. Det var dengang, de byggede den muntre by Dal. Kongerne plejede at sende bud efter vores smede, og belønnede selv den mindst dygtige overordentligt flot.
Fædrene plejede at bede os om at tage deres sønner i lære og betalte os smukt, især med fødevarer, så vi aldrig behøvede at bekymre os om at dyrke eller finde dem selv. Det var på alle måder gode tider for os, og selv de fattigste af os havde penge at bruge og låne ud, og desuden frihed til at lave smukke ting bare for vores egen fornøjelses skyld, for ikke at tale om det næsten trolddomsagtige legetøj, hvis lige ikke findes i verden mere. Således blev min bedstefars sale fulde af rustninger og ædelstene, billedskærearbejdere og bærere, og legetøjsmarkedet en ren seværdighed her nordpå. Og det har utvivlsomt været det, der førte dragen dertil. Drager stjæler, som de nok ved, guld og ædelstene fra mennesker, elverfolk og dværge, hvor de nu ellers kan finde dem. Og de passer på deres bytte, så længe de lever. Og det vil sige næsten evigt, hvis de da ikke lige bliver slået ihjel. Og de nyder ikke så meget som en messingring af det. I virkeligheden kender de næsten ikke forskel på et stykke godt og et stykke dårligt håndværk. Men de plejer at have en god fornemmelse for den øjeblikkelige markedsværdi. De kan ikke engang selv ordne en lille skæld, der er gået løs på deres brynje. Dengang var der mange drager oppe mod nord, og det var vist nok begyndt at knibe med guldet deroppe, da dværgene flygtede mod syd eller blev dræbt. Og alt den hærgen og alle de ødelæggelser, som dragerne lavede i al almindelighed, forværrede situationen. Der var en ganske særlig grådig, stærk og ondskabsfuld drage, som hed Smaug. En skønne dag fløj han sin vej og kom ned sydpå. Det første vi hørte var en støj, der lød som en orkan fra nord, og fyrretræerne på bjerget knagede og knirkede i blæsten. Nogle af dværgene, som tilfældigvis befandt sig udenfor, jeg var heldigvis en af dem, jeg var en kvik og eventyrlysten knæk dengang, jeg strejfede altid rundt, og den dag frelste det mit liv. Et godt stykke derfra så vi dragen lande på bjerget som en kaskade af ild. Så kom han ned ad bjergsiden, og da han nåede skoven, gik den op i lurer. På det tidspunkt ringede alle klokker i dal, og krigerne rustede sig. Dværgene styrtede frem for deres store port, men der ventede dragen på dem. Ingen kom levende ud den vej. Floden brusede og dampede, og en tåge læser over dal. I den tåge faldt dragen over dem og dræbte de fleste krigere. Det var den sædvanlige, ulykkelige historie. Den var kun alt for almindelig dengang. Så gik han tilbage. Han sneg sig igennem hovedporten og slog alle i sale, stræder, tunneler, alléer, kældre, herskabsboliger og gange på flugt. Derefter var der ikke flere levende dværge inde i bjerget, og han tog alt deres rigdom. Han har nok dynget det alt sammen op i en stor bunke inde i bjerget, og sov på det, som om det var en seng. For sådan plejer drager at bære sig ad. Senere kravlede han tit ud af den store port om natten, og gik ned til dal og slæbte folk, især unge piger, bort for at æde dem, indtil dal lå i ruiner, og alle folk i byen var døde eller flygtet. Hvad der foregår nu, ved jeg ikke helt sikkert, men der er vist nok ingen, der nu om stunder bor nærmere ved bjerget, end ved Langesøs fjerneste bred. De få af os, der var vel udenfor, sad og græd i vores skjulested og forbandede Smaug, og der fik vi uventet selskab af min far og min bedstefar med svedende skæg. De så dystre ud, men de fortalte ikke ret meget. Da jeg spurgte dem, hvordan de havde båret sig ad med at slippe bort, sagde de, at jeg skulle holde mund, og at jeg nok skulle få det at vide, når tidens fylde kom. Så drog vi bort, og vi måtte tjene til livets ophold, som vi nu kunne det bedst rundt omkring i landet. Ofte sank vi så dybt som til grovsmedearbejde, ja sågar kulminearbejde, men vi har aldrig holdt op med at tænke på den skat, der blev stjålet for os. Og selv nu, hvor jeg gerne indrømmer, at vi har en køn klat lagt til side, og ikke mere er så dårligt stillet, her strøg Thorin hen over den guldkæde, han bar om halsen, så er det stadig vores mening, at vi vil have den tilbage og nedkalde vores forbandelser over Smaug, hvis vi kan komme til det. Jeg har tit spekuleret på, hvordan min far og min bedstefar bar sig ad med at slippe derfra, og nu forstår jeg det. At de må have haft en privat sidedør, som kun de vidste besked om. Men de må jo have lavet et kort, og jeg kunne nok lige at vide, hvordan Gandalf har fået fat i det, og hvorfor det ikke er kommet til mig, som er den retmæssige arving. Jeg har ikke fået fat i det. Jeg har fået det foræret, sagde troldmanden. Du husker nok, at din bedstefar Tror blev dræbt i Morias Mina af trolden Azog. Ja, forbandet være hans navn, sagde Thorin. Og din far Træn drog bort den 21. april. Det var 100 år siden sidste torsdag, og du har ikke set ham siden. Det er sandt, sagde Thorin. Nå ja, din far har givet mig dette her, for at jeg skulle give det til dig. Og hvis jeg nu har valgt mit eget tidspunkt og min egen måde at gøre det på, så vil du dog næppe kunne bebrejde mig noget i betragtning af det besvær, det har voldt mig at finde dig. Din far kunne ikke engang huske sit eget navn, da han gav mig det papir, og han fik aldrig sagt, hvad du hed. Så i det store og det hele forekommer det mig, at jeg burde have ros og tak.
Her er det, sagde han og rakte kortet til Thorin. Jeg forstår det ikke, sagde Thorin, og Bilbo følte sig trængt til at sige det samme. Forklaringen forklarede egentlig ikke så meget. Din bedstefar gav kortet til sin søn af sikkerhedsgrunde, før han drog til Morias miner, sagde han langsomt og mørkt. Din far drog bort for at prøve lykken med kortet, efter at din bedstefar var blevet dræbt, og han kom ud for mange overordentlige ubehagelige oplevelser. Men han nåede aldrig at komme i nærheden af bjerget. Hvordan han var kommet til det sted, hvor jeg fandt ham som fange i spåmandens fangekælder, ved jeg ikke. Hvad i alverden lavede du selv der? Spurgte Thorin med en gysen, og alle dværgene skælvede. Det skal I ikke bryde jer om. Jeg var som sædvanlig ved at finde ud af noget, og det var en frygtelig farlig historie. Selv jeg, Gandalf, undslap kun med nød og næppe. Jeg prøvede at redde din far. Han virkede åndsformørket, og han talte usammenhængende. Det eneste, han kunne huske, var kortet og nøglen. Vi har for længe siden givet troldene i Moria, hvad de fortjente, sagde Thorin. Nu må vi tænke på spåmanden. Nu skal du ikke stå for stort brød op. Han er en fjende, hvis kraft overgår den kraft, som alle dværge har til sammen. Selv om man kunne samle dem alle sammen fra alle verdenshjørner. Det eneste, din far ønskede, var, at hans søn skulle studere kortet og bruge nøglen. Dragen og bjerget er mere end vanskelige nok for dig. Hør, sagde Bilbo, og han kom tilfældigvis til at sige det højt. Hør hvad for noget, sagde de alle sammen og vendte sig pludselig mod ham, og han blev så forvirret, at han sagde, hør, hvad jeg vil sige. Ja, hvad er det, du vil sige, spurgte de. Jeg vil sige, at I skulle gå mod øst og se jer om. Når alt kommer til alt, er der jo sidedøren, og drager sover vel også sommetider. Hvis I sidder tilstrækkeligt længe på dørtrinnet, så vil jeg næsten tro, at I kommer i tanker om et eller andet. Og nu er jeg lige ved at synes, at vi har talt nok for i nat, hvis I forstår, hvad jeg mener. Hvad med at gå i seng og stå tidligt op og alt det der? Jeg skal nok servere en god morgenmad, før I tager afsted. Før vi tager afsted, mener du vel, sagde Thorin. Er du måske ikke tyven, og er det ikke netop din opgave at sidde på dørtrinnet, for slet ikke at tale om at trænge ind ad døren? Men vi er enige om det med morgenmaden. Jeg vil gerne have 6 æg til min skinke, når jeg skal på rejse. Spejlet, ikke pocheret. Og pas endelig på, at du ikke kommer til at ødelægge blommen. Da alle de andre havde bestilt deres morgenmad, uden så meget som at sige tak, hvad der ærgede Bilbo meget, rejste de sig op. Hobbiten måtte finde plads til dem alle sammen, for han fyldte alle sine gæsteværelser. Han redte senge på stole og sofaer, før han havde fået dem alle sammen stuet til side og kunne gå til sin egen lille seng. Han var meget træt og slet ikke glad. Han vedtog, at han ikke ville stå tidligt op for at lave den forbandede morgenmad til alle de andre. Det togriske var ved at gå over, og han var ikke mere helt så sikker på, at han ville drage ud på nogen rejse om morgenen. Da han lå i sengen, kunne han høre Thorin, der stadig brummede for sig selv i værelset ved siden af ham. Langt over bjerg og tåget dal, til dybe svælg til hulens val. Vi går før gry at søge guld, som blegt nu hviler under muld. Med disse ord i ørerne faldt Bilbo i søvn, og de gav ham mange ubehagelige drømme. Han vågnede først længe efter daggry.